Ja, er du dygtig, kom. Super til det. Super til det. Ja, kom så. Ja. Jeg vil lave det. Ja, det gør hun. Ja, du er god. Du skal bare lave lidt, ikke? Ja. Men hvis du kigger, kan du så ikke se, at hun træder længere ind under sig med det højre bagben. Det venstre, det er ligesom om det bare samler op til. Eller træder en lille smule over sit eget spor, men ikke meget, vel? Nej. Nej, det gør hun ikke. Ja, men det er jo sådan set noget, vi først snakkede om sidste gang. Kom, Easy, kom. Ja, kom så. Kom. Ja, hvad var det bagved dig? Kom. Ja, kom. Men det passer jo meget godt med, at det er hendes venstre forben, der er dårligt, ikke? At hun så kompenserer ved at gå ind under sig med højre, ikke? Hun har ikke tendens til noget med pas, vel? Ikke normalt, nej. Men hun har lidt, altså jeg synes hun sådan lige på kanten til pasgangen en gang imellem her. Men om det er på grund af det her, det ved jeg ikke. Altså for det er jo også for at kompensere, når vi begynder på det der mange gange. Ja. Nogle hunde har tendens til det. Kom så. Ja, altså helt fra starten af, ikke? Ja. Ja, men du skal lave lidt, kom. Du skal lave lidt. Sådan. Kom. Ja, kom så. Kom. Ja, det er hårdt arbejde, ikke? Ja, det er meget hårdt arbejde.